Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Tamaris. Her har vi fat i en helt klassisk pumps, lavet den her flotte gråbrun farve. Den kan både se grå ud, men den kan også se lidt sandfarvet ud, alt afhængig af hvad man sætter til af tøj. Spidssnude, lille stilethale, blød og fleksibel under solerne. Indvendig har den en touch-it sol, det vil sige, at den har en sol af formers efter foden og har lidt blød skum at gå på. Når man tager den af, så rejser den sig igen. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.